I studiet der har vi Kenneth Munk Petersen og Jesper Meyer fra konsulentvirksomheden Meyer Munk. Velkommen til. Jeg synes, vi skal gå lige til sagen. Hvorfor skal man som virksomhed interessere sig for jer og så tage et møde med jer? Det er, fordi vi laver bedre resultater for de kunder, som vi har. Kan andre ikke påstå det samme? Jo, de kan godt påstå det. Men der er ikke noget som gode beviser. Vi har nogle referencer, hvor vi har bevist, at vi kan. Men udover det kan vi også forklare, hvordan vi gør. Jamen, så lad os da høre, hvad jeres kunder fortæller. Jeg hedder Christian Halken, og jeg er General Manager i Customer Services hos FLSmidth. Vi har brugt Meyer Munk til udvikling af ledere og sælgere. Det, der er så fantastisk ved Meyer Munks træning, er, at man meget hurtigt ser en positiv og markant ændret adfærd. Jeg hedder Henrik Larsen. Jeg er chef for kundelinjen i Post Danmark. Vi investerede i 2012 i et udviklingsforløb for at løfte vores resultatskabelse hos ledere og hos sælgere. Jeg hedder Lars Bo Larsen, og jeg er administrerende direktør hos Toyota Material Handling Danmark. Vi har valgt at arbejde med Meyer Munk for at få nogle værktøjer til at sætte os i en bedre præstationstilstand. Meyer Munks kognitive tilgang, supporteret med simple modeller, virker internationalt. Det, som vi har fået med den kognitive tilgang, det er det her med at ture og med at have mod på at gøre nogle ting. Lederne de blev mere skarpe i coaching på behov og aftale og opfølgning. Sælgerne de brød mind-vane-tænkning og gik tættere på kundernes behov og lukkede langt flere aftaler. Træningen har været så nærværende, at vi alle sammen har kunne gå direkte ud af træningslokalet og sætte i gang. Både internt og eksternt. Den kognitive tilgang i forhold til at møde og åbne nye kunder er fabelagtig, og den harmonerer super godt med vores værdisæt. Så udviklingen med den mentale tilgang og de enkle og effektive modeller, de satte sig helt fast. Selv hos dem, som startede fra en NLP-vinkel. Så værdien har været enorm for os som organisation allerede fra dag 1. Det virker jo overbevisende. Men kan I også forklare, hvorfor og hvordan I gør det bedre end andre? Vi arbejder mentalt i alle faser af menneskelig udvikling. Det betyder, at vi gør de mennesker, som vi arbejder med, meget mere bevidste om deres tanker og deres følelser, som et grundlag for, at de kan have en adfærd, der i langt højere grad på en bedre måde bringer dem mod nogle endnu bedre resultater. Lad os illustrere det. Vi arbejder på to hovedområder. Det ene område, vi arbejder med, er kompetenceudvikling. Kompetenceudvikling for os er at arbejde med menneskers viden og menneskers færdigheder. Når at man skal omsætte viden til færdighed, så skal man nogle gange træne det igen og igen og igen. Men det, der ofte afgør, om man får gjort det, er det mentalt. Så det er den anden del, vi arbejder med. Det mentale for os er at arbejde med menneskers tanker og menneskers følelser. Det mentale bestemmer både, hvad du gør og hvor godt du gør det. Når vi designer processerne, så er det første, vi gør, det er at se, hvad er målet. Det vil sige, hvad er det, virksomheden gerne vil opnå med den proces. Derefter designer vi processen, som består af 4 faser. Den første fase er en analysefase, hvor det handler om at få de rigtige informationer, der gør, at vi kommer rigtigt fra start. Derefter vil der være en indlæringsdel, hvor at vi bruger webbaserede løsninger til at vedligeholde den viden, vi har givet dem. Men viden er jo ikke nok, den skal også omsættes til færdighed. Og derfor træner vi viden igen og igen og igen, til de opnår færdighed. Men der er selvfølgelig også en implementerings- og en forandringsdel. Så den webløsning, vi har lavet, er ikke bare en webløsning, det er også et ledelsesværktøj, som lederne bruger til at vedligeholde den proces, der gør, at kunden kommer sikkert i mål, effektivt og lønsomt.